ved ikke, om de skal have en vis størrelse. Ja, vi prøver bare den der. Det er fint. Det er fint, du lige fanger noget der. Er du en kniv? Vi kunne låne, eller? Ja, kæmpe kniv. Har du også fundet noget? Det var da godt. Ej, det er også nogle af de andre fanger, kan jeg se. Og den er der faldet af krogen også. Nej. Så er lige aftensmaden hjemme. Ej, pas du på. Nå, det var bare en kniv. Nå, det var kniv, der kom flyvende. Troede du også, det var en fisk? Jeg tænkte også, det var. Men hvis I vil, Det sprællede da. så er de altså skåret, dem der stod herhen. Ja. Og vi ikke skal vandre rundt på de sten der, tænker jeg. Det er lidt fordi, jeg tænker, at den er farlig i at gå rundt på de sten. Ja. Ja, det er lidt sådan. Ja. Kom her, skulle du gå derhen?